være, man skulle Og er det nogle ældre herrer, det her? Er det nogle pensionerede piloter? Eller er det hollandske luftfartsselskab? Ja. Det gør jeg ikke. Hvor de skulle have det der to. Nogen holder hen, og nu kommer en og du kommer ind. Vi ser stadigvæk oppe. Det er lidt langsomt fra. Jeg tænker på, at de er lavet til lidt på et hangarskib. Nu kommer ned i sidste øjeblik. Nu holder den lidt op for at spare. Det gjorde de jo dengang, de snikkede ind over. Nummer 29. Alle medlemmer af teamet er flyveinstruktører i det finske luftvåbensakademi, og aktiv tjeneste er de alle. De er normalt ramt af kaptajn eller major. Og nyd dem nu i flot formation. Ladies and gentlemen, Midler